Hvis I kan lide vores videoer, så tryk på abonner-knappen under videoen og følg med. Jeg er kommet til shopping center. Hej. Hej. Jeg skal bede om en lyserød smoothie. Lyserød smoothie? Ja, tak. Med jordbær og hindbær. Tak. Jordbær og hindbær. Sauce på, eller skal der ikke sauce på? Kan jeg få lidt chokoladesauce på? Ja, tak. Selvfølgelig. Kan der være sauce på? Så. Lad os skål. Tak skal du have. Det bliver morgen. Hej, der kan jeg lige gå i en butik. 30 kroner. Ja, det er okay. Værsgo. Tak for det. Skal du blive en fortælling? Nej, tak. En god dag. Fortsæt god aften. Godmorgen. Hvad vil du have? Hej. Jeg giver dig det. Tak, tak. Jeg vil gerne bede om en spaghetti. Spaghetti. Det har vi lige på bordet der. Tak for det. Jeg sidder bare her hurtigt og spiser. Og drikker min smoothie. Jeg har lige lavet det for dig. Åh, tak. Hvor fantastisk. Tak for det. Jeg har lige lavet det for dig. Her. Det var fantastisk. Tak for mad. Hvad bliver det? Du skal skynde dig. Butikken lukker nu. Okay, men hvad bliver det? Skal du ikke... Det hele er gratis. Åh, det var da fantastisk. Tak for det. Det var en dejlig måltid. Tak, tak. Hej, hej. Var det din sofa? Var det din sofa, var det? Mhm. Skat, kan du lige komme og lave noget smoothie? Tak fordi I kiggede med. Hvis I kan lide vores video, så tryk på abonner-knappen under videoen.